your thoughts creep in underneath your skull. The night is taking cold as it consumes your all. Nu skal vi smutte over Øresund. Vi skrev en sang om en lille pige, der sad derovre for et par år siden efterhånden. Hun sad der lidt alene med skilt i hånden. Der stod, hun fandt mig, der stod klimastræk for fremtiden. Lille Grete sad derovre rigtig længe alene. Men stille og roligt begyndte at vække opmærksomhed. Både positivt og negativt, der er rigtig mange sager. Hvad er det, der er tilbage i skole? Få nogle uddannelser, få nogle fremtid. Min pointe var, at der er ikke nogen fremtid, hvis vi ikke gør noget ved klima. Ja, det vagt den hele bevægelsen. Og hun fik rørt hele generationen af mennesker, som vi ikke har set.
Det næste nummer, vi skal til, er lidt en personlig fortælling. En personlig tak til nogle mennesker, som har stået meget nært for de sidste jeg snart 2 år. Og også, de har stået nær bandet, er det fordi de her mennesker de er døde. Da vi skrev nummeret, der var der røget 4. De talte vokset siden. Desværre. Ja. Men vi synes, de her mennesker skal have lyst til, hvad de har betydet med. Så det har vi tænkt sig at gøre. Thank you.
Det her nummer, det har vi næsten lige smidt på Spotify. Det er også der, det næste nummer ligger. Vi vil gerne opfordre jer til at gå ind på Facebook og finde os og følge os meget gerne. Det betyder rigtig meget for os. Og kan se, at der er mange folk, der er begejstret for det, vi laver. Vi ligger på Instagram, og vores Sony manager her bagved, han har også for dig også noget TikTok. Det er jo ikke andre ikke skidt. Er der andre steder, vi er? Nej, vi er ikke, du er andre. Nej! Det kommer vi senere. Det næste nummer handler om, hvad der sker, når man er slået op med sin kæreste, blevet skilt fra en kone. Når man har været i et længere forhold. Og pludselig så er det ikke mere. Og hvad så? Så er man alene, man er fortabt. Man ved ikke, hvad fanden der foregår. Man ved ikke, måske hen. Man ved ikke, hvordan ens dagligdag skal fortsætte. Det her, det er Don't Follow Me. Thank you.
Tusind tak. Nu skal vi til der, hvor mareridt man bor. I gamle dage troede man, når man havde mareridt, og man vågnede op og var øvrigt om hele kroppen, og ikke havde det særlig fedt, at der kom en dæmon om natten og voldtog en. Der var to personer af de her dæmoner her. Den ene, det var en kvindelig dæmon, en succubus. Så var der en mandlig dæmon, der havde en incubus. Så mistede vi det sidste. Man troede dengang, at de kom om natten og gjorde alle de her ting med en. Så når man vågnede, så var man udkørt og træt. Man havde blå mærker på mærke i stedet. Så ja, det er... Når vi er der. Så ja, det er ensom. Thank you.
Tusind tak. Skal vi tilbage til vores rødder, tilbage til 90'erne, hvor deres nummer er skrevet. Jeg skrev det sammen med en kammerat, dengang grunge døde. For mange, der gjorde det, der midt i 90'erne, da der var andre idioten, der skød sig selv. Der var rigtig mange mennesker, der gik i sorg. Alt blev sort. Og rigtig meget slukket. Dejligvis holdt det liv i det senere. Men i den her atmosfære, der skrev vi det her nummer, så det er 30 år gammel. Backstage, så siger jeg, at jeg kommer ud af det.
Backstage! Den her næste sang, jeg håber ikke, den brækker nogen. Jeg håber ikke, den gør noget skidt, fordi det er ikke mening. Den her sang, den handler om mænd og sure, hvide mænd, der går på Facebook. Yeah.
Thank you.
Tusind tak. Der er nogen job, der er federe end andre. Det her job, det er en virkelig. De arbejder mennesker, man arbejder som med. De synes, de er ret meget til fælde. Man arbejder dårligt i huset. Og skidt af arbejdsforholdet. Thank you.
Vi har herovre nogle rigtig lækre t-shirts med nogle rigtig lækre prints på. De er billige i dagens anledning. Vi tager en lille rund 100 mand for en god t-shirt, og jeg er sikker på, at vi kan finde nogle af jeres størrelse, forhåbentlig. Ja, så skal vi. Ja, hvad skal vi så? Der betyder noget med, vi skal også noget spise. Er de stadig gode med herude? De har lukket herude. Fuck, hvad vil vi så? Altså, der bliver også noget at spise til. Det næste sang handler om, at vi kan ikke lave mad. Vi kan ikke lave mad. Vi kan ikke lave mad. Det er rigtigt, jo. Så det er sådan lidt en undskyldning. Jeg vil lige gerne have en t-shirt med, så kan vi få det. Oh yeah, I can't cause. Stop at løse. Det næste her, den handler om, når man kommer træt hjem fra sådan en gig her. Man kommer hjem til konen, og hun bare, nå, hvad har du så med i dag? Og det første, hun siger mig, hold nu kæft, jeg er meget træt. Jeg vil gerne have et blæs, og så vil jeg gerne sove.
ned. Så du bare skred fra opvæsken og stille dårlig kaffekopper i min lort. Man bliver fucking træt af det her. Eller når man kommer træt hjemmefra. Man bare kan lige være en bajer, og så lige sidde og slappe af, inden man skulle i haven og slå græs, og hvad fanden man skal. Og hun bare, hvad skal jeg tage, hvis jeg skal ud af haven? Nu er man træt af. Det her sidste nummer, det er sådan lige til at få det sidste ud af kroppen. Lige få det sidste energi ud.
sin energiudladning til noget rigtig klamt. Jeg giver en hånd til Mr. Kasper og Mr. Møller her. Med manden med hatten. Møller og blot hatten. Den her sang handler om at elske en kvinde. Og den handler om, at man elsker hende alle dage i måneden.